Hey, altså, jeg sidder her hele natten og har fundet den her store bog her, hvor der bare er så mange forskellige informationer, og jeg forstår ikke rigtigt det hele. Professor, kom nu! Hvad søren også? Hvad? Sidder du der? Har du været vågen hele natten? Ja, og jeg har ventet på dig, jeg har råbt efter dig, for jeg forstår ikke den her bog. Ej, ved du hvad, det kan jeg godt forstå. Det er altså også en vanskelig bog at forstå. Og hvad er det, du har på skærmen der? Ja, du skal lige løfte mig op, kom! Ja, jeg må da godt lige låne din stol, ikke? Jo, du skal sætte dig der, og så sige det her. Ved du hvad, det der, det forstår jeg ikke. Det er jo livets byggeklodser, du har fundet her. Det her, det er DNA-strengen. Og der er thymin, adenin, cytosin og guanin. Hvorfor? Det er altså, det kan jeg ikke forstå. Man kan også bare kalde det T, A, C og G. Jeg synes stadigvæk, det er svært. Okay, men vi kan også tage de der klodser. Altså, det her det er den lille A. Og den hører altid sammen med den blå. Og det der det er den røde. Og den hører altid sammen med den gule. Okay, se, det forstår jeg godt. Klodser, det ved man hvad er. Ja, det er rigtigt. Og det her, det er så livets byggeklodser. Og alt afhængig af, hvordan man stabler dem oven på hinanden, så bliver det enten til en gulerod eller til dig. Hvad? Siger du, at jeg er i familie med en gulerod? Nej, jeg siger bare, at alt afhængig af, hvordan klodserne bliver samlet, så kan det enten blive til en gulerod eller blive til dig. Eller dig? Ja, eller mig for eksempel. Det kan også godt blive til mig. Ja, fordi vi er ligesom lidt mere i familie. Ja, okay, du ser godt nok lidt underlig ud, men ja, det er rigtigt. Vi er mere familie, os to, end med en gulerod. Ja, det var godt. Men se her, tror du ligesom forstår det lidt, ikke? Så kan man sige, at de her, de bliver så samlet. De kan så stå sådan der, men de kan også stå sådan der. Og så kan der komme sådan nogle par herovre, og de kan stå sådan. De kan stå sådan. Eller, du kan godt se, der er rigtig mange muligheder for at... Ja, og så kan der komme en vind, og så gør den sådan. Ja, hvis man er sådan lidt drillepindagtig, så kan det godt være sådan. Men det der, det var bare for at vise dig, at den måde, klodserne bliver samlet på, kan blive til mange forskellige ting. Men se her, det her herovre, det er så, det er fossiler. Ja, den der, den fandt jeg så ude i magasinet. Har du selv boret den her herovre? Nej, Morten og Danny hjalp mig. Det var godt, fordi den er altså tung. Ja, jeg kunne ikke rigtig gå med den selv. Nej, det er jeg glad for, at du ikke gjorde. Se, det her, det er et aftryk af en fugl, som hed Archaeopteryx. Du snakker bare så underligt hele tiden. Jamen, jeg er ked af, det der, den har ikke noget andet navn end Archaeopteryx. Archaeopteryx. Okay. Se, Osvald, denne her, det er jo faktisk sådan en lille fisk, som også er en forstening. Er det en fisk? Ja, den er meget lille. Det kan være, jeg lige skal have mine briller på. Så. Ja. Ja. Og se, så kan du holde den der. Okay. Er det, man holder den sådan? Ja. Og det kan jeg godt se. Det er en lille fisk. Ja, kan du se? Og den bliver meget større, end at den er sådan, under den er sådan. Eller sådan. Ja, og ved du hvad? Det der, det er sådan en fisk, den har levet i havet. Archaeopteryx, den levede selvfølgelig på landjorden. Og herover, der har du en, det er også en sten. Og den, det, der er sjovt for den her sten, det er, at den er gået i stykker. Er den gået i stykker? Ja, men ved du hvad, man kan tage låget af? Åh, smart. Og se, det her, det er en forstening af en stor blæksprutte, der engang levede. Det her, det er rygskjoldet fra en blæksprutte. Åh, var den ikke større? Jo, den var kæmpestor. Det her, det er bare den allerbagerste del. Og se, det her, det er jo faktisk sådan nogen, som du også kan finde ude på stranden. Vættelys? Er det, kan man tænde ild til den? Nej, man kalder det bare vættelys, fordi når solen skinner i det, så er det ligesom om, at der er glød i det, man kan se, hvis man holder det op.
Kan du se? Ja, den er godt nok fin. Og det her, det er også fra en blæksprutte, men det er en anden blæksprutteart end den der. Er det også en blæksprutte? Ja, og det her, det er så vettelysende. Og de, den her blæksprutte her, den er også uddød. Så den bare sådan ud? Nej, det her, det er halen af blæksprutten. Det her, det er halen af blæksprutten. Og så havde den alle fangarmene op foran. Okay. Altså. Jeg synes, det er underligt med den der med uddød og sådan noget. Ved du hvad, det forstår jeg godt. Og jeg tænker lidt, at vi måske skulle gå over i udstillingen, fordi jeg har sådan en lang tidslinje, du kan se på. Fordi alt det her, vi er i gang med at snakke om nu, det er tid. Nu har vi byggeklodserne. Ja, det forstår jeg godt. Og så er det der med tiden. Der er nogle dyr, der er uddøde, og så er der nogen, som lever. Ja, ligesom os to. Ja. Jorden blev først dannet for 4,7 milliarder år siden. Milliarder? Jeg synes, milliarder lyder meget. Ja, og jeg har en tidslinje over i udstillingen, som jeg synes, du skal se. Så kan du meget bedre forstå det der med tiden og hvor lang tid er og sådan noget. Nu har vi byggeklodserne. Ja, det forstår jeg godt. Og så er det der med tiden. Der er nogle dyr, der er uddøde, og så er der nogen, som lever. Ja, ligesom os to. Ja, det er rigtigt. Ligesom os to, vi lever. Og vi er kommet meget efter dem her. Men de der, de er uddøde, og nu skal vi gå over og se tidslinjen, så du kan få en fornemmelse af, hvor lang tid det går, fordi det er altså vildt lang tid. Okay. Har vi tid til det? Ja, vi skal nok nå det. Okay, så jeg vil bæres. Ja, det vil du altid, så det skal nok gå. Godt, så går vi over.